Det samarbejde, vi har haft med Kærbyskolen gennem rigtig lang tid, det har handlet meget om at udvikle den æstetiske dimension i alle skolens fag. Og det har vi gjort ved at udvikle sådan en rigtig fantastisk model, hvor vi har vores rødder i 2 forskellige teoritraditioner, vi forener, med henblik på, at eleverne får mere at skulle have sagt, og de får lov til at eksperimentere mere, men også at refleksionen træder tydeligere frem i undervisningen. Så det bliver faktisk dygtigere af det. Så når vi arbejder på Kærbyskolen i det daglige, så er vi jo praktikere. Og vi gør de ting, som vi erfarer fungerer rigtig godt sammen med børnene. Og indimellem så er det bare rigtig godt at lige at få et input fra UCN for eksempel, hvor vi bliver lidt mere skarpe på, hvad det egentlig er, vi går og gør. Men vi bliver også nogle gange skubbet lidt til og får præsenteret nogle modeller eller en måde at kunne man prøve at gøre det på en lidt anden måde, eller kunne man starte et andet sted i sin planlægning. Så vi får nogle værktøjer, der hjælper os til at blive endnu skarpere på det, vi faktisk gør sammen med børnene. Jeg synes, det er meget synligt. Og det er synligt på den måde, at når man kigger rundt i klasselokalerne, så ser man meget ofte børn, der er i gang med noget, hvor de bruger deres hænder, noget, hvor de bruger deres krop, og hvor det bliver kombineret med det, de har fået lært, fået undervisning i, eller har læst sig til. Og det betyder jo, at der i nogle situationer vil være en praksistilgang, hvor man bygger det faglige ind i et mere kreativt rum. Eksempelvis når man i matematikken arbejder med brobygning, konstruktioner. Altså den viden, vi har omkring æstetisk dannelse, den kan være med til at kvalificere de overvejelser, både lærerne og pædagogerne har på Kærbyskolen, i forbindelse med, at de skal lave undervisning ud fra en bestemt model, hvor vi primært har prioriteret eksperimenter, dialog og refleksion. Det er det centrale, men alene det er faktisk temmelig omfattende at få sat i værk med levende børn i alle de sammenhænge, hvor de indgår i. Så det er det, der har været styrken ved det samarbejde her. Når vi nu har haft det her længerevarende samarbejde med UCN, så sker der jo det, at man også i bevidstheden bliver opmærksom på hinandens eksistens. Og det gør man selvfølgelig på en anden måde, fordi vi også har nogle gode erfaringer med samarbejdet. Men de gode erfaringer, de betyder jo også, at når vi får en henvendelse fra UCN om et ønsket praksissamarbejde, så byder vi på den. Når UCN i den anden ende står og tænker, hvor kan vi kigge hen, jamen så er det jo sandsynligt, at de kigger på Kærbyskolen, fordi vi har haft et langt og et tæt samarbejde. Og det, at det har været givende for alle parter, er jo også et udtryk for, at det er et samarbejde, der i høj grad giver mening.